Selvom den kolde krig aldrig udviklede sig til en rigtig krig, var der stadig steder i historien, hvor det var rigtig tæt på at gå galt. En af de situationer, der var allertættest på, var Cuba-krisen, der fandt sted den 16. til 29. oktober 1962. Men for bedst at kunne forstå Cuba-krisen, skal man først forstå Cubas relation til både USA og Sovjetunionen. 10 år forinden havde den daværende præsident i Cuba ved navn Fulgencio Batista, der for i øvrigt var tildelt magten i USA, lavet et militær kup, der sikrede ham magten. Dette startede hvad er kendt som bevægelsen. I spidsen for den var Fidel Castro, og i løbet af kort tid havde de væltet Batista. Dette bragte Cuba en smule tættere på Sovjetunionen. USA havde formodninger om, at Fidel Castro var kommunist, men selvom han flere gange afviste det, var USA stadig meget skeptiske. I am not communism. I am not agree with communism. Den daværende amerikanske præsident Eisenhower begyndte derfor at lave planer for at fjerne Fidel Castro fra tronen. Og så i 1961 prøvede en gruppe bestående af ca. 1500 amerikansk trænede kubanere, der var imod revolutionen, at invadere Cuba. Det gik dog frygtelig galt, og i løbet af dage var de enten alle sammen døde eller taget til fange. Fidel Castro blev derfor sur på amerikanerne, hvilket førte til et bedre forhold med Sovjetunionen. Og for at forsvare sig selv, overbeviste Fidel Castro kort efter sovjetterne om, at der skulle være atomvåben i Cuba. Men hvad skete der egentlig i Cuba-krisen? Den 16. oktober 1962 fik den daværende amerikanske præsident John F. Kennedy en alvorlig besked om, at et amerikansk spionfly havde fotograferet flere sovjetiske affyringsramper designet til ballistiske missiler i Cuba. Han indkaldte til et øjeblikkeligt krisemøde, da dette brød sovjetternes løfte om ikke at forsyne Cuba med atomvåben. Dette var en enorm trussel for USA, da en atombombe fra Cuba ville kunne nå Det Hvide Hus på under et kvarter. Atomkrig var nu tættere på end aldrig før. Dag for dag blev fundene værre. Der blev opdaget flere affyringsramper rettet mod USA, og selvom der ikke direkte blev opdaget sprænghoveder eller atombomber, blev situationen stadig mere og mere anspændt. Kennedy var under et enormt pres. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Om han skulle bombe Cuba, om han skulle invadere dem, eller håbe på, at det ikke var så slemt, som det så ud til at være. Til sidst forkortede han det ned til 2 scenarier. Et luftangreb, der ville tilintetgøre alle atombomberne, eller en blokade af Cuba. Han valgte heldigvis at lave en blokade, men grundet at det lyder som noget, man kun gør i krig, valgte han at bruge ordet karantæne. Denne karantæne skulle dække omkring 925 km af Cubas kyst, og skulle sikre, at ingen sovjetiske missiler og andet militær oprustning kom ind i landet. Samme aften, den 22. oktober, gik han for første gang på talerstolen. Good evening, my fellow citizens. This government, as promised, has maintained the closest surveillance of the Soviet military buildup on the island of Cuba. Within the past week, unmistakable evidence has established the fact that a series of offensive missile sites is now in preparation on that imprisoned island. To halt this offensive buildup, a strict quarantine on all offensive military equipment under shipment to Cuba is being initiated. It shall be the policy of this nation to regard any nuclear missile launched from Cuba against any nation in the Western Hemisphere as an attack by the Soviet Union on the United States. Selvom sovjetterne gentagne gange sagde til Kennedy, at de udelukkende var til stede i Cuba for at forsvare dem, troede han ikke på dem. For i selv samme øjeblik forberedte omkring 300.000 kubanske og sovjetiske soldater sig på invasionen. Castro har på dette tidspunkt fået nok af de amerikanske spionfly, og han siger til sovjetterne, at de må gøre noget ved det. Selv samme dag får de at vide, at ingen missiler må affyres fra Cuba uden en direkte tilladelse fra Moskva. Men de var tilsyneladende ligeglade, da de alligevel valgte at skyde et amerikansk spionfly ned den 27. oktober. Dette eskalerede yderligere krisen og bragte verden tættere på en atomkrig. Efter flere dages intense forhandlinger frem og tilbage imellem USA og Sovjetunionen, og situationer, der var tæt på at kickstarte en atomkrig, endte det alligevel med, at sovjetterne trak sig ud af landet med alt fra håndpistoler til atomvåben. 13 dage på kanten til verdens undergang endte i det bedst tænkelige scenarie.